Er vi klar nu? Okay, her når man er på værksted 112, så er der nogle vigtige ting, man lige skal tage sig til. Du skal have sikkerhedssko på, og du skal have noget tøj, som der ikke går ild i let, hvis du svejser. Det her det er udsynet til, når man svejser. Når man skal ind på værkstedet for at svejse, så er det vigtigt, og det er det generelt, at man ikke har telefoner og pung og lighter og så videre. Og det der er med telefoner, det er, at der er en batteri i, ligesom der også kan i uger. Og så kan det eksplodere, hvis der kommer en svejseblød med. Nu snakker vi om svejsebomaskinen. Man må ikke have handsker på, fordi de kan sætte sig fast herinde, og så er din arm væk. Eller, det går i hvert fald rigtig ondt. Og når du prioriterer sådan en her, så skal du have sikkerhed på. Og nogle trøjer, de har sådan nogle stropper her. Og hvis de sætter sig fast her, så kan du risikere at blive kvælt. Så det må man ikke. Helst ikke. Man skal slække det. Så snakker man den her klemmer. Og der er det vigtigt, at man lægger altid pladen i højre side. Så er man tæt på stopknappen. Og når man bruger den, så må man aldrig sådan, lægge mange gange på knappen. Fordi at, så er det begyndt at hælde dem op og blive meget voldsomt. Og så kan det godt være meget ubehageligt. Og man må ikke gå op bagved den. Der er nogle sensorer, som Så skal de her være nede, og man skal have hjelm på, fordi ellers så går der 1,3 sekunder, og så kan du få beskadiget dine øjne, eller for eksempel andre øjne. Og man skal også have handsker på, fordi det kan gå ind og brænde med din hud. Når man skal tage en stålplade, når du skal hen og klippe den i stykker, for eksempel, at du har handsker på. Hvis du ikke har handsker på, og du bærer den, og lige pludselig den giver slip, og du holder hænderne på, så kan du få risikeret at skåret hænderne op.